Har du kun en bu? Ja. Det er også vigtigt at spille. Hva? Okay, nu hjælp det. Der er sådan nogle... Du har også en Corsair mus, ikke Peter? Ja. De der knapper, der er til venstre for venstre... klikkeren der. Der er sådan nogle... har du ikke sådan nogle pil, sådan nogle blå pil frem og tilbage? Jo. Og den jeg kom til at sidde tryk på. Jeg har da også sindssygt, den gik amok, mand. Jeg har jo sådan en sniperknap også, jeg kan holde ind der, så går man så sætter det helt vildt langt ned. Ja, det har jeg også. Den har jeg så prøvet at køre samtidig med, jeg har... Han løber rundt ind i huset på første sal nu i kirken. Man vil lige se lyset igennem vinduerne derovre. Nu kommer han ud! Kommer han ud nu, eller? Ja, han er løbet ja, ud! Ja, han løber. Han løber op ad. Han løber op ad vejen der. Han har en pistol på sig, han ikke? Nej, det er en øks. Ja, han løber der. Han har en øks, ja. Han løber ind i supermarkedet. Ja. Jeg skal ikke løbe der ind nu. Det gør han nu. Okay, der så ud som om han lige pludselig begyndte at flyve. Ja, når de kommer langt væk der, så begynder de jo bare sådan at drift. Ja, efter ham. Hop ud over her, så ned. Kan man det? Nej. Er I med? Nej, vi er. Ja. Helt ned? Ja. Over knipper ham. Der er jo en mag engang. Der står en og slås med en zombie hernede. Ja. Han har økt. Nice. Jeg tager den der. Der er en mere. Hvor er hun hen? Det er hende der er inde i, det var hende der løb ind i huset. Knep hende. Ja, hun skal knep. Peter der, han har pistoler på sig. Oh, Peter bare er fuldstændig våd nu, mand. Fuck, prøv lige at se alt det loot her. Der er shotgun shells og alt muligt. Gå amok, mand. Jeg kan tage pænt meget. Prøv lige at hoppe ud af viewet af, så jeg lige kan tage en hel masse. Hallo? Jeg har plads til en del. Der er noget af alt ammo. Hallo? Hallo? Der er tysker. Ascenti, German? Er det dig, der løber der med en øks, Peter? Nej, jeg står inde bag ved Rudi. Er det hende? Det ved jeg ikke. Hvor hun er? Jeg har taget alt det, jeg kan tage. Der er kun to ting tilbage. Who's... Who ran with the axe? No, I'm totally friendly, please no kill. A Danish? No, I'm not freaking Danish. I wish I was, but I'm not. It was your titties. Yeah. Have you got any ammo? No, wait, I'm gonna look, wait. Please no kill. That's all I have. No. No, don't kill me with ammo, no! Bend over. Why does this always happen? Hvorfor knipper I hende, ikke? Hun gav mig ammo. Åh, oh, hvad så? You suck at aiming. Ah, okay! Hvad sagde hun? Hun sagde, you suck at aiming! Det gør du også. Det var ikke mig et skud efter hende, det var Peter, han er på vej der. Han er, nu skal hun kraftedeme have pilen, du. Bare fordi du får sandheden at vide, eller hvad? Du stink vores til at sænke, mand. Jeg looter af supermarkedet, mens der er sikkert ikke en skid. Der er ikke noget, hun har været. Hvad hedder ham? Den der, han gjorde der mod modstand, eller var det ham, der skød os? Nej, han stod ved at nakke en zombie, så trak han pistol imod mig, eller våben af en eller anden art, og så skød jeg ham. Han hed S-I-A-A, eller sådan noget. Det var ham, jeg lootede. Kæft, jeg har meget bomber nu, mand. Hey, hun skyder efter os nu! Hvor er hun hen? Hun står nede på hjørnet af huset! Ja, okay, efter hende. We're gonna drill you. Hun løber ind i gyden her, mellem de her til jeg højre. Løber, du flanker hende, jeg løber den vej, hun løb. Jeg løber med hænder. Jeg løber ind i gyden hen, og han fortsætter ned ad gaden. Vi møder os nu rundt. Ja. Hun er ikke herom. Så hun løber ind i en af hus. Ja. Hvem er det? Det er mig. Nej, så er hun ind i en af husene. Og lige mad i skraldespanden her. Hvad der bor hun ikke kommer ud? Jeg skal også noget æde. Jeg er nede på 70. Ja, 30. I har noget... I noget drikke. I noget æde.
fandt lige mere ammo til min pistol ind på en restaurant. Hvad er det, der ryger helt vildt derovre? Åh. I bagved dig. Der kommer en masse røg op. Ja, det er jo bare sådan en container. Eller sådan. Hey, der løber en ude i byen derude til venstre. Venstre omkring det sidste hus. Jamen, jeg løber ind her så. Jamen, vi kan høre Potato Girl siger noget. Ja, hun er heroppe ved traileren på bagsiden, der hvor vi kom. Der løber en bag ved os også. Der løber en imod os, bag ved os. Der løber en efter jer. Guys friendly og... Der gemmer sig ind i campingvognen. Hallo, der løber en efter jer. Ja, vi ved det, Peter. Så se det der for helvede. Hvor fanden mand, Rudy han står og snakker med en. Hvor løb vedkommende hen? Jeg er ind, samme gyde som jeg. Ja, men vedkommende løb ud igen. Der var en, der hed Skov. Jeg ved ikke, hvor fanden han løb hen. Ja, hvor løb du nu hen? Kill me, kill me, kill me, kill me, kill me. Please. Why? Shoot. I wanna be... Ja, hun bagved. Hey, thank you so much. Er du på hovedgaden, eller hvad? Ja, jeg har lige skudt okay. Potato Girl. So much gratitude. Thank you. Ja. Thank you. You're welcome. Thank you again. Oh, oh my god, hi. Goodbye. Rip. Der er en zombie, der løb herom efter et eller andet. Jeg havde jo ikke noget. Hvor er ham der Skov henne? Det ved jeg ikke. Han løb imod vandet, gjorde han ikke? Jo, han var herovre. Der er mad i containerne.